Altså det vi kan se, som DOFA-uddannelsen den giver vores studerende, det er, at der er en øget kompleksitet i dag i det offentlige sektor. Man bliver mødt med flere og flere nye strømninger og flere og flere nye lovkrav og krav og procedurer, ting man skal vide noget omkring. Og det som, DOFA-uddannelsen gør, det er, at det giver en god forståelse for, hvad der sker i det offentlige. Man får nogle redskaber og nogle værktøjer også til at se ind bag omkring tingene på mange af de ting, som man bliver mødt med. Jeg har valgt at tage uddannelsen, fordi jeg er skiftet fra at arbejde i det private erhvervsliv igennem 30 år, og så har jeg skiftet så til det kommunale og har brug for en anden uddannelse end den, jeg havde før. Synes jeg, for at være bedre klædt på til at klare min opgave. Indtil videre giver mig en større forståelse for de ting, der er inden for det kommunale. Det offentlige område, hvor man arbejder på en anden måde, man gør i det private. Jamen det er fordi, jeg gerne vil have mulighed for at kunne udvide min horisont til at være fremtidssikret. Vores opgaver, de ændrer sig hele tiden, så det vil jeg gerne være parat til at være med på. Jeg har fået nogle begreber på plads med hensyn til de forskellige skoler, og det har egentlig ændret lidt min tankegang. Altså jeg begyndte at tænke lidt mere over den måde, man måske handler på, om den er positivistisk, eller om den er socialkonstruktivistisk, eller hermeneutisk, og hvad det egentlig betyder. Altså det vi gør, det er, at vi bruger rigtig meget de studerendes egne cases. Altså de tager alene udgangspunkt i de problemstillinger, de har med for deres egen virksomhed eller deres egen organisation. Og det er at arbejde med sin egen organisation og de problemstillinger, de cases, som man har derfra, det gør, at de går ud direkte og bruger det helt konkret. Hver eneste, faktisk efter hver eneste undervisningsgang kan de fylde mere og mere på.